jeg skulle lave den der Aspen-video. Ja. Det første spørgsmål, det er fra Rebecca. Hvad synes du om mig? Jeg snakker ikke så meget med dig, men du er sådan flink nok. Hvor sød er jeg fra 1 til 10? 7. Hvor pæn er jeg fra 1 til 10? 7. Camilla, hvad synes du om mig? Jeg synes, du er rigtig sød. Du er pæn. Hvor pæn er jeg fra 1 til 10? 5. Personlighed fra 1 til 10? 5. Yndlingssang. Jeg har ikke rigtig nogen yndlingssang, men hvis jeg skulle vælge en, så er det nok Be Alright med Justin Bieber. Er jeg sød? Ja. Mira, hvad synes du om mig? Jeg synes, du er helt vildt pæn. Jeg snakker så ikke så meget med dig, men du virker sød i hvert fald, og rigtig pæn. Mit udseende fra 1 til 10, det er 10. Min personlighed fra 1 til 10, ja, jeg snakker ikke så meget med dig, men du virker sød nok, sådan 7. One Direction versus JB. Justin Bieber. Det er helt klart Justin Bieber. Isabel. Mit udseende vs min personlighed. Det er... det ved jeg ikke. Din personlighed, tror jeg. Mit udseende fra 1 til 10. 9. Min personlighed fra 1 til 10. 10. Kan du lide M? Nej. Dine 5 bedste veninder. På førstepladsen, der kommer Adna. Okay, det kan jeg ikke. Altså, jeg har mange bedste veninder, men jeg har meget rækkefølge med jeg har ikke lige lyst til at nævne dem. Okay, jeg siger bare mine 5 allerbedste veninder, uden at lægge dem på plads. Du ved sådan, 1, 2, 3, 4, 5, du ved sådan, ja. Men det er Adna, det er dig, det er... Simone. Jeg har mange, jeg kan ikke huske det. Dine 5 bedste venner. Jeg har ikke nogen. Lærke, hvad synes du om mig? Du er rigtig pæn. Du er også rigtig sød, og jeg snakker ikke så meget med dig. Ja. Amalie. Min personlighed fra 1 til 10. Det er 8. Mit udseende fra 1 til 10. 7. Hvad synes du om mig? Du er helt vildt sød, du er rigtig pæn, du er rigtig dejlig, du er bare fantastisk. Du ved, jeg elsker dig rigtig højt. Hvad skal vi nå i sommeren? Være sammen. Totalt meget sove sammen og bare sådan, du ved, alt det der. Bedste ven i klassen er piger. Det er dig. Katrine Henriksen. Katrine. Ja. Hvad synes du om mig? Du er helt vildt sød. Du er rigtig pæn. Du er dejlig. Du er en af mine bedste veninder. Du er mega fantastisk. Skal vi finde en dag? Ja, helt klart. Savner du mig? Ja, mega meget. Elsker du mig? Ja, savner og elsker dig. Nå, i lige måde. Ja. Og så er det Victor. Er jeg pæn? Ja. Ja, og så laver jeg lige en del 2.